Hej med jer, og hjertelig velkommen her til min podcast, Kaffegarn. Jeg hedder Malene, og jeg sidder et nyt sted i dag. Jeg er rykket ned i min datters forladte værelse i vores kælder. Det betyder, at der herinde kun er den reol, I kan se her bag ved mig, og så her ved siden af mig, der er et skrivebord. Og ellers er værelset tomt, så hvis det rummer lidt, så er det derfor. Øh, der er heller ikke noget, fordi det er nede i kælderen, så er der kun sådan et lille vindue lige herovre, som er sådan et oppe under loftet vindue, som bare er der for, at man kan flugtvej. Så det er under niveau, i sådan et skab. Så der kommer ikke ret meget dagslys ind, og derfor så har jeg mit ringlight tændt i dag. Jeg håber, at det kan give sig på den her måde. Jeg tænkte, jeg vil lige prøve, hvordan det var at sidde her. Men vi ser, hvordan det går, og I skal i hvert fald være velkomne til at kigge med. Hvis ikke du har været med før, så er det her en strikke-podcast, fortrinsvis. Der kan indimellem komme en lille smule hækling med i, også. Men fortrinsvis en strikke-podcast. Jeg har podcastet i 3,5 år, tror jeg. Og i starten var der meget mere hækling indover, end der er nu. Men ja, sådan udvikler vi os jo undervejs. Jeg strikker meget mere, end jeg hækler. Og så har jeg selvfølgelig også meget mere strik at tale om, og strik at vise frem. Ja, jeg hedder som sagt Malene. Jeg er 54 år. Jeg bor i Glostrup sammen med Paul, og indtil for en måned siden boede jeg her også sammen med Josefine, men hun er flyttet til Aarhus og skal i gang med at studere en spansk uddannelse her til september, og er flyttet til Aarhus her 1. maj, fordi at hun gerne vil prøve at falde lidt til, og se om hun kunne finde et job, og så videre, inden hun skulle starte på studiet. Og hun er flyttet ind i en lejlighed sammen med en roomie, som hun ikke kendte på forhånd, så det er jo også altid lidt spændende, hvordan det går. Men indtil videre er det gået fint. Ja, så hun arbejder lidt på at få et job. Hun har fået et job, som hun i weekenden. Hun skal stå i receptionen på Cabin, som jo er den her hotelkæde, og i hver anden weekend. Og lige nu arbejder hun så også på at få et job et andet sted i hverdagene her hen over sommeren. Men Cabin er jo et oplagt job at have hver anden weekend, når man er studerende. Så det er helt perfekt. Ja. Så hvis du bor i Aarhus og lige kender en, der kan bruge en ung kvinde til et eller andet hen over sommeren, så sig endelig til. Så skal jeg give det videre til hende. Hun skal godt nok til en jobsamtale i morgen, så det kan jo være, hun klarer sig uden sin mor. Og det gør hun, helt sikkert. Ja, hvad kan jeg mere sige? Ja, den uge, hvor Josefine flyttede til Aarhus, det var sådan en ret begivenhedsrig uge, fordi at udover at sidste barn flyttede hjemmefra, så fyldte ældste barnet 30, og mellemste barnet, hun offentliggjorde, eller hvad man skal sige, en bryllupsdato. Altså, hun er blevet forlovet, eller hende og hendes kæreste er blevet forlovet for måske et halvt år siden, eller sådan noget, men vi har bare vidst, at brylluppet skulle være en gang i 2027, men nu kender vi også datoen. Så det var sådan en ret begivenhedsrig uge for mig. Først at få en bryllupsdato, så blev mor til en 30-årig, og så også sende yngste barnet væk fra mors trygge favn. Men alt er godt, og
Selvom at jeg var lidt ekstra følsom den uge, så er det jo lige som det skal være. Så det er så fint. Øhm, ja, jeg tænker, at I sidder alle sammen og tænker, wow, hun er blevet færdig med sin kål. Og det er nemlig rigtigt. Jeg er blevet færdig med min Conan-sweater af Hanne Remmens, som jo er en af Filcolenas gratis opskrifter. Og den er lidt varm. Selvom jeg sidder nede i kælderen, så tror jeg stadigvæk, den bliver for varm at have på igennem hele podcasten. Så derfor så vil jeg bare lige præsentere den for jer. Eller her til at starte med, og så tager jeg den nok af lige om lidt, og så kan jeg fortælle jer lidt mere om den senere. Men ja, min Conan-sweater, som jeg er mega stolt over, og jeg ved ikke, om I kan huske, da jeg viste den frem sidste gang, så krøllede det her lidt sådan sammen, og jeg var sådan lidt spændt på, om det rettede sig ud, når den blev vasket. Men det gjorde det. Til gengæld er den vokset lidt i vask, så jeg har nogle lidt lange ærmer, og kroppen er også blevet lidt længere. Og jeg tænker, det er jo fordi, at den ene tråd er Anina, som jo er sådan et superwash-bærende merino-garn. Så må ikke, at det er det, der er årsagen til, at den er vokset. Så jeg tænker, at den er jo ikke så lang, jeg ikke kan bruge den, men så jeg tænker, at næste gang jeg vasker den, så vil jeg se, om jeg lige kan bruge et eller andet lille trick til, at den ikke bliver så lang, når den tørrer op. Så er nogen, der har nogle gode råd. Der er nogen, der siger, at de putter den lidt i tørretumbler, og ja, jeg ved ikke rigtig helt, om jeg tør det. Men det kan også være, at jeg bare skubber den lidt sammen, når det er, jeg lægger den til tørre, og så tørrer den forhåbentlig ikke helt lige så langt op. Men det må vi se. Og ellers så går det nok endda. Jeg er mega glad for, at jeg har fået den færdig. Den har været længe undervejs. Tænkte jeg vil lige sige, hvis jeg lige kunne få åbnet min app. Jeg har den der app fra Kimi Munkholm, der hedder min strikkejournal, tror jeg den hedder. Og der har jeg jo alle data. Jeg startede på den 15. august 2025 og afsluttede den 12. maj 2026. Så det er jo, ja, 9 måneder. Men det er så fint. Altså sådan noget strik, det tager jo den tid, det tager, og når man som mig har gang i mange projekter på en gang, så kan man jo ikke få ting færdige lige så hurtigt, som hvis man kun strikkede på et projekt ad gangen. Det er lige gået op for mig, at den her stol, jeg sidder på, som er Josefines gamle kontorstol, den knirker lidt. Så jeg håber, at det ikke larmer for meget. Nu tror jeg lige, at jeg sætter jer på pause. Så tager jeg lige den her sweater af, og så når vi kommer til færdige projekter, så skal jeg nok sige lidt mere om den. Ja, sådan. Jeg har mit kamera der selvfølgelig foran mig, som er koblet op på min computer, som står her. Så når jeg skal tænde og slukke eller sætte på pause eller sådan noget, så er jeg nødt til at kigge derover. Og hvis jeg kommer til at kigge derover, så beklager jeg, men så er det måske fordi, jeg lige skal se, hvordan det her måske holder op ser ud eller sådan noget. Men derudover så har jeg nogle ting liggende her på skrivebordet, og jeg har også arrangeret lidt ting herom bagved, som I kan se. Og så kan I lidt se, hvad I har i vente. Men skål i kaffe latte. Jeg håber, I også har lidt lækkert at sidde med, om ikke andet i hvert fald jeres strikke- eller hækletøj. Og mens I kan sidde her og følge med, om det nu er, ja, det er weekend, og det er faktisk søndag den 31. maj, og jeg ved ikke, hvornår jeg får det her lagt op, fordi at det er blevet sådan lidt sidst på eftermiddagen, så jeg ved ikke, om jeg når det i dag, men ellers så kommer det op på et andet tidspunkt. Så inden for et par dage, tænker jeg i hvert fald, så ligger det klar, og så kan det jo være tirsdag aften, eller onsdag formiddag, eller whatever. Hvornår du nu ser med, så håber jeg, at du sidder og hygger dig med dit strikketøj, eller
går rundt og vasker trapper, ligesom Mario Sykke hun gør, når hun lytter til podcast. Der er mange forskellige måder at følge med i alle os podcasters strikkeliv. Så ja, jeg sidder lige og tænker, om der er mere, jeg lige har lyst til at fortælle jer, inden jeg sådan går i gang. Fordi jeg synes nemlig, der var et eller andet, men det har jeg nok, det har jeg glemt. Det kan være, at jeg kommer i tanke om den vejs. Jeg har også min lille bog, som ligger her ved siden af mig, så den sidder jeg måske også og kigger ned i en gang. Men jeg tænker, at vi starter med det, jeg plejer, og det er at fortælle jer om nye lækkerier, jeg har købt siden sidst. Og den første ting, jeg vil vise jer, det er faktisk ikke siden sidst, fordi at det var faktisk en ting, jeg glemte at vise jer sidste gang. Så det vil jeg selvfølgelig vise jer nu, og det er apropos Marius Hygge, en taske, jeg har købt af hende. Og det er denne her fine projekttaske med, nu har jeg jo ting i, men altså med fin for og lommer og det hele. Og den er jeg bare mega glad for. Der kan være rigtig meget nede i. Eneste jeg sådan lige er, men det har ikke noget med mig og syg at gøre, det er bare sådan, det at der er en lynlås i, som jeg nogle gange kan jeg komme til at fange garnet med lynlåsen, når jeg åbner den, eller når jeg lukker den. Så derfor, når det er sådan en taske med lynlås, der er jeg sådan lidt opmærksom på, at jeg ikke får puttet for mange ting dernede. Fordi så er jeg simpelthen bange for, at den lige får reddet garnet i stykker, hvis det er, det sætter sig fast i lynlåsen. Nede i tasken var der også den her fine lille penalhus-agtige punkt, som jeg så har brugt til min hæklenåle. Den har helt perfekt størrelse til hæklenåle, og jeg havde på et tidspunkt selv hæklet en punkt, som jeg havde brugt til min hæklenåle, men den punkt, den forelskede Josefine sig i. Så den har hun, og derfor så har de bare ligget løs nede i en skuffe, og det er jo irriterende at have ting til at ligge løs nede i en skuffe, eller det synes jeg i hvert fald. Så derfor så blev jeg så glad over den her fine lille punkt, eller hvad hedder det, penalhus. Og her gør det jo bestemt ikke noget, der er lille lås. Det er så fint. Så mega fint lille punkt, der passer til tasken. Ja, så det var en ting, I ikke har set før, og nu skal jeg nyse. Undskyld. Ja, det skal jeg nok klippe ud, og ellers, hvis ikke jeg klipper ud, så skal jeg nok tage lyden fra. Ja, så vil jeg vise jer, at jeg har været på besøg i en garnbutik i Hvidovre, som hedder Strikkestedet. Og der havde jeg aldrig været før. Så det er jo dejligt, at ikke, jeg vil ikke sige, at jeg opdagede en ny garnbutik, for jeg vidste faktisk godt, den lå der. Min mor har været derude nogle gange og har fortalt om den her garnbutik, men Hvidovre har bare ikke lige været sådan et sted, jeg lige kom forbi, synes jeg. Indtil jeg fandt ud af, at den faktisk ligger et sted i Hvidovre, sådan at den faktisk ikke ligger særlig langt fra, hvor at min søn og svigerdatter og mit lille barnbarn bor, og derfor så kan man jo blive positivt overrasket. Så det var ikke nogen stor omvej lige at køre forbi strikkestedet på vej ud til Frederik og Natasja. Eller ind til, er det jo virkelig, fordi det er mig, der bor uden for København jo. Så det er jo ind til. Men i strikkestedet, grunden til, at jeg ville køre en tur derud, det var fordi, at jeg på deres Instagram-profil havde set, at de havde pyntet deres vindue med sådan en Gabby Tee fra Lene Holme Samsø. I ved, den der med lidt puff, en kortærmet med lidt puffærmer, som de havde strikket i wire fra Langjørns. Og så havde de sat sådan en glimmertråd Make It Bloomtion sammen med wire. Og det synes jeg bare var så fint. Så jeg var nødt til at ud og se, om de lige havde en Make It Bloomtion tråd, der passede til den wire, som jeg allerede havde. Og det havde de. Det her, det var den her wire, den havde jeg allerede.
Jeg skal lige se farven. Den ser meget grå ud, kan jeg se på skærmen. Den er i virkeligheden mere grøn. Altså sådan sage grøn eller sådan. Og så havde vi denne her grønne Mega Bloomshen, og det er jo den der med de bitte små blomster, som bare er så mega fin. Jeg prøver lige at holde den her lidt tættere på. Ja, den ser stadigvæk lidt grå ud, kan jeg se. Men når man bare ligesom ser dem ved siden af hinanden, så tænker man måske, Malene, det er ikke sådan super godt ramt. Men i gang med noget. Og det får I at se om lidt. Og det går mega godt sammen, vil jeg bare sige. Så den her vejer, som jeg har købt for noget tid siden hos Knit by Heart, til sådan et podcastertræf, hun holdte en gang i efteråret, tror jeg det var. Ja, faktisk var det Thea fra Strikbræt Brøjer, som havde købt alt det sidste i den her farve. Og så kom jeg til at beklage mig lidt over, at der ikke lige var nogen farver, som jeg synes, og så sagde jeg til hende, at den farve, hun havde, den var mega flot, men der var ikke flere wires tilbage på Mariannes lager, som jeg lige synes var fint. Og så sagde Thea, hun var mega sød, så sagde hun, jamen jeg har måske også købt lidt flere nøgler, end jeg lige har brug for, så du må gerne købe halvdelen. Og det tror jeg, jeg har fortalt før. Men i hvert fald, så købte jeg det her af Thea, som allerede havde købt det af Marianne. Og så har jeg jo så nu, siden sidst jeg optog podcast, købt det her også. Så det skal I få at se, hvad jeg har, eller hvad jeg er i gang med at lave ud af det. Så det kommer lige tilbage på hylden her. Yes. Så det var den ene ting, jeg købte i strikkestedet. Så købte jeg også nogle nøgler af denne her mega flotte Bordeaux fra Tilia. Og det er fordi, at jeg lige før påske, da vi var ved Rebild Park og Paul og jeg, så købte jeg jo inde i Sikkegarden i Viborg, da vi kørte hjem, der var vi forbi Viborg, så købte jeg det her. Det er helt skævt i farve. Det ser mere lille ud. Det er mere Bordeaux-farve. Men det her kos købte jeg, fordi jeg tænkte, at jeg skulle bruge det til en Selmas sovedragt. Så blev jeg alligevel lige lidt nærig, fordi jeg tænkte, en Selmas sovedragt i størrelse 3 til 6 måneder, det er mit lille nye barn, som er en lille pige. Den er hun jo vokset ud af i løbet af ingen tid, og så synes jeg, blev jeg simpelthen lidt for nærig til at købe, til at bruge det til det. Så derfor, så har jeg så nu købt, de ser meget forskellige ud på skærmen, kan jeg se. Det er de ikke i virkeligheden. De er lidt forskellige, men ikke så meget forskellige. Den her er lidt mere hen end den her, når man ser det i virkeligheden. Men jeg har købt Telia, fordi så vil jeg med 2 tråd kos og 1 tråd Telia skal jeg strikke Petite Holiday Slipover. Det er jo sådan en pind 10 masker i strikkefasthed, og er jo ikke lige til den her årstid, men jeg tænker, den bliver mega god at have på udover. For eksempel en skjortebluse, når det bliver koldt igen. Så tidligere har jeg også købt hos strikkestedet. Så har jeg faktisk været nede og besøge mig i strikkestedet en gang mere, men det var i forbindelse med morsdag. Og det købte jeg ikke noget til mig selv, men der købte jeg også noget tidligere til min mor, altså en garnmængde, der passede til en t-shirt, som jeg lige nu har glemt, hvad hedder, men det var, det kunne jeg jo godt lige undersøge. Det var Strikrik, tror jeg, mener jeg. En af hendes t-shirt hedder den Venier, eller sådan noget. En af dem, hun har designet til Filcolana. Som bare er så fin, og der skulle man kun bruge 4 nøgler. Var det ikke 4? Jeg tror, det var 4 nøgler tidligere, som jeg så havde købt til min mor i morsdagsgave. Så ville hun så gerne bytte dem til en anden farve. Og det kan hun jo godt. Jeg tror, jeg kom til at tænke, at den her farve, den er mega flot, og det synes jeg også, den var. Men det var nok mest mig, der synes, den var mega flot. Så min mor byttede den til en anden farve, som hun synes var mega flot. Så, men det kunne heldigvis godt lade sig gøre.
Jeg tror, hun er gået i gang, så det er jo lidt spændende, hvordan den kommer til at være. Og det er også lidt vildt faktisk, at man kan strikke en t-shirt ud af 4 nøgler 10. Den bliver også vist nok kun strikket med en tråd. Så, men den glæder mig til at se. Ja, det var det, jeg har købt i strikkestedet. Så den dag, som Tante Grøn fejrede 43 års fødselsdag, det var en eller anden lørdag, hvor de fejrede 43 års fødselsdag, og hvor de så havde, jeg kan ikke huske, hvor mange procenter det var, men alligevel noget. Og der købte jeg garn ind til en trøje, som jeg har givet Frederik, min søn, i 30 års fødselsdagsgave. Altså det var en af gaverne. Der fik han bare sådan et lille gavekort, jeg selv havde lavet med billede af 7 forskellige herrestriktrøjer. Og så kunne han jo selv vælge, hvad for en han gerne ville have. Og så var det så, viste sig så at være en af Filcolanas gratisopskrifter, han faldt for. Og der skulle bruges en nøgle Pernilla, eller en tråd Pernilla og en tråd Alva til den trøje. Så det købte jeg, da Tante Grøn havde 43 fødselsdag. Og det var så det her i de her 2 grå farver. Det viser heller ikke farverne helt rigtigt. Denne her farve er lidt mørkere i virkeligheden. Den her tror jeg egentlig passer meget godt. Den her er en lille snæse mørkere. Nej, det kan godt være, det passer meget godt der. Men de her 2 grå nuancer købte jeg til Frederiks trøje og lavede en strikkeprøve, som sådan set er ret fin. Men da jeg viste den til Frederik, det passer ikke. Jeg har lavet den her strikkeprøve, og så synes jeg faktisk selv, at den blev lidt for fluffy. Det er ikke sikkert, at man sådan kan se det. Måske kan man godt se det. Jeg synes selv, den blev lidt for fluffy til en herretrøje. Og det kan godt være, at der sidder nogle af jer derude og tænker, det gør der ikke noget. Det kan man da godt. Jeg synes, den blev for fluffy. Jeg vidste jo selvfølgelig ikke, hvad Frederik han tænkte. Men jeg tænkte, inden jeg viser ham strikkeprøverne, så tænkte jeg, at han skulle have nogle forskellige nogen at vælge med. Så jeg kørte ind til Amrit Strik i Valby for at købe det her sådan Cascade 220 Fingering. Det ser sådan der ud. Jeg ved ikke lige, jeg skal lige se, om jeg har en lille. Der har jeg. Ja, nu skal jeg så kigge ned, det er fordi, jeg lægger lige garnet ned på mit lår her, mens at jeg finder banderolen frem her. Cascade 220 Fingering hedder de her. Jeg købte bare en af hver, for jeg skulle kun lige i første omgang bruge det til at lave en strikkeprøve af. Det her garn, synes jeg, er mega lækkert. Og jeg har ikke prøvet det før, men jeg kommer helt sikkert til at prøve at strikke noget til mig selv i det. På et tidspunkt. Jeg tænker, ja. Jeg tænker ikke, jeg lige oplyser om farver og sådan noget. Det kan jeg gøre. Og det gør jeg med det, jeg rent faktisk ender med at bruge. Men jeg købte det her for at lave en strikkeprøve, som så sådan her ud. Og der var ikke noget fluff. Altså der står maskerne jo væsentligt mere tydeligt frem. Men måske tænkte jeg lige, at der var lidt for stor farveforskel, fordi at vi kan også se, at den mørke Pernilla er også lysere end den her Cascade. Og derfor er der selvfølgelig en større farveforskel i den her melering. Så tænker jeg,
har jeg mon noget, jeg så kan bruge som et tredje forsøg. Og det havde jeg. Og det viser jeg, fordi at det endte med at være det, jeg så gik i gang med. Fordi jeg endte med at bruge det her Pernilla sammen med noget garn, jeg havde i forvejen, som gav lidt det samme maskebillede, tydelige maskebillede uden noget fluff, men med en lidt mindre farveforskel, eller sådan hvad man siger, hvor at farven blev lidt mere ligesom denne her, men uden fluffet, men med det her maskebillede. Så det synes jeg var helt perfekt. Men inden jeg gik i gang, så havde jeg så faktisk alle farprøverne med og viste dem til Frederik, og han valgte så den. Jeg viser jer lige om lidt. Det var jo sådan set meget fint. Så lige nu har jeg så en hel masse nøgler af de her Alva, som jeg jo så ikke bruger. Og det her, som jo så var det, jeg bare købte en af hver nøgle af, det tænker jeg måske, jeg sagtens kan finde ud af at få brugt ind i et andet projekt. Men de står lige der, og det gør de her også. Sådan der. Og også en strikprøve. Sådan der. Så skal jeg se, om jeg har købt mere. Nå ja, så har jeg så købt et par opskrifter fra Lene Holme, og det kommer jeg til at fortælle jer lige om lidt, og hvorfor jeg har købt dem. Og så havde Petit Knit, hun havde jo 10 års jubilæum med hendes designervirksomhed for nyligt, og der havde hun jo 2 opskrifter for en opskriftspris, hvor at den billigste opskrift var gratis. Og det kunne jeg jo selvfølgelig ikke stå for, fordi at jeg vidste jo allerede nogle opskrifter, jeg ville bruge, blandt andet Selmas sovedragt, fordi at i stedet for, det vidste jeg sidste gang, i stedet for kosen, havde jeg købt noget drops air, og det har jeg set. Så jeg vidste jo ligesom, at jeg skulle bruge den opskrift. Jeg vidste også, inden hun havde 10 års jubilæum, at der havde jeg nemlig også købt den her. Så jeg vidste også, at jeg skulle strikke den her holiday slipover. Og så var der bare også nogle andre opskrifter, jeg ikke mente, jeg kunne leve for uden. Så nu har jeg købt, jeg kan ikke huske, hvor mange opskrifter jeg endte med at købe. 12, tror jeg. 12 opskrifter. Så jeg har en opskrift til hver måned. Så har jeg strik til et år. Og måske også lidt mere til, fordi det tænker jeg ikke lige når. Men Holiday, den har jeg allerede vist jer. Jeg har ikke printet dem alle sammen ud. Så kunne jeg heller ikke stå for denne her Dagmar jacket. Den synes jeg også er mega fin. Ivy sweater. Også mega fin. Så og jeg har også købt den der Moby slipover. Og den har jeg købt, fordi at jeg har den allerede til babystørrelse og til børnestørrelse. Og så tænkte jeg da, at farmor hun skulle matche med Conrad og lillesøster. Så på et eller andet tidspunkt, så skal jeg have strikket en til mig selv. Og når den er færdig, så kan jeg strikke en til Conrad og lillesøster. Så kan vi være matchy-matchy. Så købte jeg den her Sweater Otto Sweater Baby, og jeg har også købt den i nummeret større, hedder den Junior eller sådan noget, fordi jeg også tænkte, at Conrad og lillesøster kunne matche. Og så, som sagt, Selmas sovedragt. Og så har jeg købt nogle andre nogle også, som jeg ikke kan huske lige nu, men det var bare lige dem, jeg havde printet ud, jeg lige tænkte, jeg ville vise jer. Ja. Så har jeg faktisk købt en ting mere, som jeg ikke har fået endnu. Jeg har faktisk lige fået en sms om, at det ligger klar til mig nede i pakkeshoppen. Jeg har ikke fået det hentet endnu. Jeg tænker, jeg venter med at fortælle jer om det, til jeg viser jer det projekt, som jeg skal bruge det til. Fordi det er nemlig et projekt, som jeg er i gang med. Og
Så det fortæller jeg lidt mere om lidt. Ja, det var alt det, jeg købte, og som sædvanligt mange ting. Og jeg kan afsløre mit garnlærer, det vokser. øh, Selvfølgelig bruger jeg også noget fra lageret indimellem, men jeg er virkelig god til at købe nyt garn. Det må man bare sige. Så jeg tænker, der er nogle garnbutikker, der er glade for mig. Ja, skål. Nå, nu vil jeg vise jer, hvad jeg har færdigt. Og den første ting, tror jeg nok, at jeg havde... Den første ting, det er nogle grydelapper, som jeg har hæklet til Josefine, fordi hun jo skulle flytte hjemmefra. Og det er sådan en tradition, når man flytter hjemmefra her i min familie, så får man grydelapper. Det har de to store også fået. Så det skulle Josefine selvfølgelig også have. Og jeg har hæklet, jeg kan ikke vise den, for hun har fået den. Jeg skal nok, jeg kan sætte et billede ind her af den. Men jeg kan også vise jer, at jeg har hæklet en model, som vi selv har. Og nu skal I, altså de her, de er 4-5 år gamle. Så de er jo altså noget slidte, og det er jo, de ser heller ikke helt man til ud. Jeg har hæklet dem her i 2 nuancer af den samme farve, og så modsat. Helt slidte og alt muligt, og hakken er ved at gå i stykker og alt muligt andet. Så det er ikke det, I skal kigge på. I skal bare kigge på selve strukturen i den, og den er sådan dobbelt, så den er rigtig god. Man brænder sig overhovedet ikke. Det der er med den her, det er, at jeg synes faktisk, den er lige lille nok. Altså det er lige så nærmest fingerspidserne går ud over kanten, når man sådan skal tage noget ud af ovnen, og det er jo ikke så smart, for så brænder man fingrene. Så derfor så har jeg hæklet Josefines både bredere og længere. Og så er de ensfarvede. Og hendes er hæklet i noget sådan noget lidt mørk sandfarvet bomuldsgarn fra, jeg tror det var søstrene Grene. Og jeg tror, jeg brugte 3 nøgler eller sådan noget samlet set. Så det er jo nogle ret billige at fremstille, ikke? Fordi at det der bomuldsgarn fra søstrene Grene, hvad koster det? 20 kroner eller sådan noget per nøgle? Måske, jeg kan ikke helt huske det, men det er i hvert fald ikke særlig dyrt. Så ja, og der hvor hun er flyttet hen, hendes roomie havde ikke nogen grydelapper. så det var fint, hun havde et par grydelapper med. Så ja, så sådan et par til Josefine. Næsten med en til dem her, bare større og ensfarvet, har jeg fået færdig siden sidst. Yes, så var der jo min kogensvætter, som I lige fik at se før, og som jeg lige vil holde op igen, så kan den komme lidt tættere på. Altså, jeg synes simpelthen, den er så smuk. Og det der jo er med den, det er jo, at nu havde jeg ellers tænkt, at jeg skulle tage med. Jeg havde tænkt, at jeg skulle tage garn med. Men det der jo er, det er, at den blå bundfarve, det er faktisk en brun Amina, som jo er Superwash Merino. Og så er det sådan en petroleumsblå Tilia, som jo er holdt sammen en tråd hver, og så fordi Tiliaen jo har det der fluff, så bliver det den petroleumsblå farve, der ligesom bliver dominerende. Men man kan selvfølgelig godt se det, når man kommer tæt på, at det er 2 forskellige farver. Og så oppe i mønsterdelen, så er det jo også en Anina i den der farve, der hedder marcipan. Altså jeg kan ikke huske farvekoderne på de andre. Det der er, det er originalfarverne, så hvis man gerne vil kende farvekoderne, så kan man bare gå ind på Filcolanes hjemmeside, finde opskriften frem, den hedder Kogle, og så kan man se farvekoderne der i opskriften. Ja. I de 3 farver her, der er det den samme Anina, der går hele vejen igennem, som hedder marcipan, og så er det 3 forskellige Tilia, og den her oppe tror jeg bare hedder hvid eller sådan noget. Og så hedder den her vist nok Chai, og den her nede hedder Squirrel.
Men jeg kan ikke huske kunderne. Men ja, jeg synes, den er mega lækker. Og blød og dejlig og smuk. Og så har den jo de her hvide planter på ribberne fornede og ved ærmerne. Og nå ja, jeg skal måske lige sige, at den mængde øh, af den marcipanfarvede Anina, der står i opskriften til den størrelse, jeg har strikket, det var simpelthen ikke nok. Der stod, at jeg skulle bare bruge 50 gram, og på størrelsen lige efter stod der 100 gram. Så jeg tænker, at måske har jeg brugt lidt mere garn, fordi at jeg har været gavmild med flotteringerne eller et eller andet. I hvert fald så har jeg ikke haft nok Anina, og derfor så måtte jeg have fat i et garnnøgle mere. Ja, og så vokser den som sagt i væsk. Men altså ellers en fin opskrift. Ikke noget som helst at være i tvivl om. Mega fint beskrevet. Der er, skal vi se. Jeg skulle til at sige, at der var vendepinde i nakken, men det er der ikke. Men der ligger vendepinde nede under mønstret på bagsiden. Og derfor så får den jo lige, bliver den jo lige lidt højere i nakken. Ja, jeg tror det er jo det. Så er der italiensk aflukning, det kan jeg jo godt lide. Jeg synes det er mega smukt, og jeg har ikke noget imod at lave italiensk aflukning. Selvom det tog jo lang tid. Det tog lang tid at komme rundt hernede i bunden af kroppen med de der mange masker, der nu var der. Men det er okay. Jeg kommer så lidt i zen, når jeg sidder med de der italienske aflukninger, fordi det bare er, ja, frem og tilbage og rækkebrøden, og ja, jeg har faktisk overhovedet ikke noget mod det. Jeg synes, det er så fint. Jeg har lavet min mor et lille kursus i at lave italiensk aflukning, fordi jeg altid taler så begejstret om det, og hun har prøvet det et par gange, og det vil ikke rigtig lykkes for hende. Så nu har jeg sagt til hende, næste gang hun har en opskrift, hvor hun skal slutte af med italiensk aflukning, så må hun jo komme hjem til mig, eller jeg må komme hjem til hende, og så laver vi sådan en lille kursus i italiensk aflukning. Ja. Det var nummer 2, færdig projekt. Så skal jeg jo som sagt være farmor igen til en lille pige, og I så den sidste gang, men nu er den helt færdig og har fået de fineste små knapper i, og jeg er bare, altså, seriøst, jeg tror, jo, selvfølgelig har jeg set noget, der er så sødt, men jeg synes virkelig, den er sød. Knapperne er fra, kan man se det, de har ligesom sådan en lille rillet kant på ydersiden. Jeg ved ikke, om man kan se det. Og så sarte lysegule. Ja, og jeg har jo, det er, den hedder Kongle Cardigan Mini, og det kongle betyder jo kogle, men det er bare norsk, og jeg siger det sikkert ikke rigtigt, men Kongle Cardigan. Så det er koglen, inspireret i øvrigt af den der, er det en pH-lampe, der også hedder koglen. Det kan jeg ikke huske. Meget flot kobberlampe. Og det er den, der har inspireret til den her. Ja, den hedder også koglen, og det tænker jeg har noget at gøre med det hulmønster, der er i, som ligner små kogler. Og det er Ane Karine Øvrum, der har designet den, og jeg har opskriften fra den bog, der hedder Strik til guldklumper, som jeg købte i Bog og Idé til 70 kroner. Og jeg ved, der er rigtig mange af jer, der har fået købt nogle fine strikkeopskriftbøger i Bog og Idé i den her lange periode, hvor de har haft bøger sat langt ned. Nogle
Altså jeg har købt dem jeg fik købt, har jeg købt til 70 kroner, men jeg har hørt andre, der har købt dem til 50 og 40 og 30 i nogle bogidé. Så ja, godt køb, synes jeg. Også til 70 kroner. Den her bog, Strik til guldklumper, der var den her i. Og på Instagram, der hedder hun Little and Loop, hende der har designet den her. Og det er bestemt også en Instagram-profil, der er værd at følge med hos, hedder det vel. Ja, meget fint. Vi har set bagpå her. Jeg havde jo, det tror jeg fortalte om sidste gang, jeg havde jo strikket helt ned til under ærmerne, og fandt så ud af, at jeg jo havde lavet en eller anden fejl, der gjorde, at der var flere masker på den ene side af raglandudtagningerne end på den anden side i begge sider. Og det så jo ikke godt ud. Og tænkte jeg, jeg synes tit, at jeg kommer til at tænke, at der må være en fejl i opskriften. Og det er der jo sjældent, ikke? Man skal bare læse, hvad der står i opskriften. Altså, det er et lille fif fra mig til jer. I skal simpelthen bare læse, hvad der står i opskriften, og hvis ikke nogle gange, så hjælper det at læse det højt for en selv. Det har I måske oplevet. Hvem var det også lige, jeg hørte, der sagde det? Der var også en eller anden podcaster, der lige sagde det der med at læse det højt for sig selv. Nå, det var i de løse ender, at de snakkede om det der med også at læse noget højt, mener jeg. Nej, jeg kan ikke huske det. Nogen har lige sagt det samme som mig. Jeg arbejdede jo for noget tid tilbage, arbejdede jeg jo i en garnbutik. For nogle år tilbage. Den garnbutik, der hed Sandes Broderi og Strik, som der ude på Taastrup Hovedgade, den er lukket. Og der strikkede jeg nemlig en af Sandes opskrifter, og så var der et sted, hvor jeg ikke kunne finde ud af, hvad det var, jeg skulle. Og så havde jeg så trøjen med en dag, jeg skulle på arbejde, og så spørger jeg hende så, jeg forstår simpelthen ikke, hvad det er, du skriver i opskriften. Nå, siger hun så. Hvad er det, du ikke forstår? Så peger jeg ned i opskriften, og prøv lige at læse det højt for mig. Og jeg tænkte, hun er jo, altså, hvorfor siger hun det? Hun ved vel for pokker godt, hvad det er, altså, hvorfor kan hun ikke bare fortælle mig, hvad jeg skal gøre? Så siger hun, prøv lige at læse højt for mig, hvad det er, du ikke forstår. Og så begynder jeg at læse højt for Sanne. Og så mens jeg læser højt, så er jeg sådan, nå, det er det, jeg skal gøre. Ja, det virker. Læs det højt for dig selv, eller for nogle andre, når det er, der er noget, du ikke forstår, eller hvis du har læst noget 10 gange og tænker, jamen jeg gør jo præcis, hvad der står, hvorfor er der så fejl? Så er det som regel ikke opskriften, den er gal med, så er det dig. Den her mega fine cardigan, for lige at vende tilbage til den, strikket i Sunday, i den farve, der hedder Pineapple, som en af Petit Knits farver. Mega fin. Og jeg købte jo de her bukser, som jo altså er sådan nogle med små margaritter med gul midte, som bare matcher på fuldstændig den her lille fine gule cardigan. Hun bliver så fin, lille søster. Ja. Ja, jeg har faktisk stadigvæk 1,5 nøgle tilbage af det der lysegule garn. Så jeg tænker, at jeg skal strikke noget mere i lysegult. Jeg har garanteret noget hvidt sådan det i skufferne. Altså ikke bare garanteret, det ved jeg har. Så jeg kunne finde på at strikke en lille stribet sag af en slags eller noget til hende, tror jeg. I hvid og lysegul, det ville da være mega fint. Ja, det var færdige projekter. Oh my god, jeg har faktisk skrevet farvekoderne til den der kogen sweater ned her. Til i dag vil jeg gerne have dem. Så I får dem lige. Bundfarve af Nina, den hedder 975, det er den brune. Tilia, det er den, hvad hedder det, blå. Den hedder 270. Petroleumsblå hedder det. 270. Og mønsterfarverne af Nina, den marcipanfarve, den hedder 277, bundfarven, og
De 3 her hedder 101, den hvide, og så hedder den 364 og 352. Godt så. Og Sandnes, den gule, det er som sagt pineapple, den hedder 2013. Yes, så er der styr på det. Så lægger vi det her færdige strik. Så er jeg jo også selvfølgelig i gang med det. Altså. Og jeg tænker, jeg viser jer først, ja, det er den her, jeg sidder og kigger ned i. Jeg tænker, jeg viser jer først den, som jeg er i gang med at lave af min wire og min Make It Blution. Og den er hernede i denne her fine taske fra Freak on Purpose, som jeg har købt første tid siden. Men det er jeg i gang med at strikke. Det kan vi ikke glemme af. Jeg blev som sagt inspireret på strikkestedet af deres udstillingsvindue, hvor de havde en Gabby Tee fra Lene Holme Samsø, som var strikket op i wire og så Make It Blution i deres, altså i sådan en bordeauxfarvet wire med en Make It Blution, der er matchet dertil. Og jeg synes bare, den var så mega fin. Og derfor så tænkte jeg skal da strikke Gabby Tee. I skal ikke tage af printet, det er helt stribet, det er trøjen selvfølgelig ikke. Men Gabby Tee er Lenit, eller Lene Holme Samsø, med det der lille påfærme. Det er det, jeg er i gang med at strikke. Og sætter vi tasken derned. Jeg har lige sat den på en længere wire, så at jeg faktisk kunne vise jer den. Ej, hvor det glimter. Se nu der. Jamen det er jo simpelthen min Gabby Tee med puff ærmer og Make It Blution spidte små blomster. Og altså det der spil, der er i vejen, sammen med det der glemte værk. Ja, det bliver bare så fint. Jeg tænker lidt, jeg tror jeg har garn nok til at strikke ærmerne en lille my længere. Jeg kunne godt tænke mig, at de lige kom ned og dækkede lidt af de der farverarme, hedder det så her hjemme hos os, fordi jeg ikke er mobber. Men det kunne jeg godt tænke mig. Så jeg tænker, at når jeg er færdig med længden, så, og går i gang med ærmerne, så er der forhåbentlig garn nok til, at de lige kan blive strikket en lille tand længere. Og så er der nogen, der sagde, hvor var det, jeg også hørte det? Jamen, altså, jeg er virkelig dårlig til at huske, hvor jeg hører ting hen, men det var også en strikkepodcaster, mener jeg, som sagde, at hvis man strikkede ærmerne for langt, og der kom for meget tyngde, så ville de der puff-ærmer blive hævet for langt ned, så man ikke kunne se, det var puff. Det tror jeg nu godt, man kan, fordi at der er jo rigtig meget stof her. Det er jo, man kan sige, teknikken er jo at samle masker op til her, hvor man så jo tager 2 masker i hver maske, eller hvad man skal sige, som man laver det her puff. Ja. Den bliver mega fin, synes jeg selv, og jeg synes farven er mega flot. Også til mig. Ja. Så det var Gabby Tee fra Lene Holme Samsø, som er på mine pinde. Og den har I jo ikke set før, fordi den er jeg startet på siden sidste podcast. Men forhåbentlig er den færdig næste gang jeg filmer. Fordi at det er jo sommertid, og det er jo det der wire. Det skal jeg måske lige sige, hvis der nu var nogen, der ikke lige vidste det. Så består wire af 74% bomuld, hvad står der? 74% bomuld, 16% uld og 10% jak. Så det er jo fortrinsvis bomuld, der er i det her garn, så jeg tænker, det er jeg har ikke strikket i det før, men jeg tænker, det er et dejligt sommergarn, og derfor så er den jo strikket på, jeg strikker på pin 4,5, jeg mener, der står pin 4 i opskriften, men det er fordi, jeg strikker stramt, og derfor skal jeg næsten altid på
en halv pindstørrelse op til alt. Men den bliver dejlig lys og luftig. Så derfor tænker jeg, det er en oplagt model at få færdig lige om lidt, forhåbentlig. Så jeg kan mens det er sådan. Ja. Hvis jeg ellers kunne få opskriften ned i tasken igen. Sådan der. Det var det ene igangværende projekt, og det var jo så min Lene Holme-samsøg. Så var jeg jo så i gang med den der til Frederik, som jo er en opskrift fra Filcolana. Den hedder cykeltur. Og det er lidt svært at se, men jeg skal se om der er. Ja. Jo, den kan jeg godt vise. Der står ikke noget om opskriften, det er bare noget omkring arbejdsgang og sådan noget. Den har sådan en hals med den der fine lille detalje, at det ligesom går ned i V, uden at det er et V, men strukturen går ligesom ned i V. Det synes jeg var mega fint. Det synes Frederik også var mega fint. Og det var jo så der, jeg havde lavet 3 forskellige strikkeprøver til. Og nu skal jeg vise jer den tredje strikkeprøve. Den så sådan her ud. Og jeg kan lige tage de andre to til sammenligning. Det var det her, der blev brugt i opskriften, som er Alva og Pernilla. Det her, det er det, jeg bruger, så jeg kan godt se farvenuancen. Passer meget fint, men maskebilledet bliver mere tydeligt her. Og det er også Pernilla, og så er det et cone, som jeg havde stående fra Garnusal, som er 50% merino og 50% cashmere. Og jeg ser om den vil dele start. Den der. Måske. Der. Ja. Det her garn, det har jeg strikket et tørklæde til Josefine. Jeg ved ikke, om I kan huske, at jeg lavede sådan en meget langt, tyndt stribet tørklæde i sort, og så den her grå, som hun fik med, da hun skulle rejse til Sydamerika i oktober måned. Og hun spurgte mig, om jeg kunne lave det sådan et par uger inden hun tog afsted, så jeg fik lige pludselig travlt. Det er bare død lækkert garn. Og i sig selv, det var jo det, jeg gjorde til Josefine, der kan man strikke det på pinden 2,5, måske også endda 3. Står der noget, har jeg skrevet derinde. Pind 2 til 3 har jeg skrevet. Jeg tror, jeg strikker på pind 3 til at strikke til Josefine. Men det ser meget tyndt ud, men det kommer sådan til at fylde lidt mere, når man vasker det. Og det er altså et lækkert garn. Så det er det, jeg strikker i til Frederik, Pernilla og Cone fra Garnusal. Nu har jeg snakket i en time, kan jeg se. Skal jeg snart til at blive færdig. Og jeg er ikke nået så langt, men det her, det er bagsiden af ryg. Og jeg skal til at samle masker op her på venstre skulder. Og så skal jeg så strikke skulderen ned, og så selvfølgelig den anden side, og så bliver det på et tidspunkt, så skal jeg jo lave den der sjove V-struktur, der er foran os. Og når den V-struktur er overstået, så er det jo bare at strikke der ud af, og det er selvfølgelig et stort arbejde som størrelse herre medium. Men det går nok. Jeg er jo vant til at strikke ekstra large til mig selv, så der er jo også mange masker. Og Frederik, han er jo en slank ung mand, men høj. Så derfor skal jeg lige mere længde på, end det jeg plejer at sige. Sådan der ser den ud. Ja, så der bliver lidt mere vist næste gang, tænker jeg. Han fik som sagt den her i 30 års fødselsdagsgave.
eller han fik et gavekort, så han kunne vælge, hvad for en trøje han gerne vil have. Jeg har aldrig strikket en trøje til Frederik før, så jeg tænkte, det var på tide. Både Nicoline og Josefine har jo fået ting af mig, eller hjemmestrik fra mig, men han har aldrig selv spurgt. Så jeg vidste jo heller ikke faktisk, om han havde lyst til at have det. Men det ville han da så heldigvis gerne, så det var meget fint. Ja. Pernilla, den hedder farve 155. Altså den her. 955 hedder den her flotte grå, synes jeg. Hvis man er til grå, så er det. Ja, jeg glemte at sige, Gabby Tee, det er Langjernens vejefarve 93, og den der Make It Blümchen, den hedder farve 14. Nå, så er der den sidste ting, jeg har på pindene, og det har jeg kun lidt endnu, fordi at jeg kommer til at travle det hele op. Jeg købte jo til jul, eller jeg købte den ikke til jul, men jeg åbnede den til jul, en julekalender fra Wool Collective. Det er blandt andet noget af det garn, der ligger her. Mega flot julekalender. Og der var jo, det har jeg talt om før, men fortæller jeg det igen, der var jo første dag, altså 1. december, var der et fed, som havde 50 gram. Og det var sådan et, det er svært at se, men sådan et brunt, godt tænke os der lige, den er skarpt, det vil den ikke. Nå, det er også lige meget, det var sådan et brun fed, 50 gram. Og så var der alle de her almindelige små minifed i 20 grams minifed, som Marie fra Wool Collective har farvet så fint. Hun havde 2 varianter. Den ene, det var et strømpegarn, og så havde hun den her, som jeg har købt, som er sådan en økologisk merino, ikke superwash behandlet. Og det, jeg er bare mest til det, der ikke er superwash behandlet. Og det er bare mega lækkert, det her garn. Og jeg strikker jo ikke strømper. Nej, jeg strikker ikke strømper. Altså det kan man ikke sige. Jeg tror, jeg har strikket 3 par strømper i hele mit liv. Så man kan ikke kalde, at jeg strikker strømper. Så jeg køber ikke sådan nødvendigvis strømpegarn, når jeg køber håndfarvegarn. Det sker selvfølgelig indimellem, men hvis håndfarverne har en anden variant, så kan jeg lige så godt finde på at købe det. Så i og med, at Marie havde 2 forskellige varianter, strømpevarianten og den her Merino 400 hedder den, så valgte jeg den. Fordi jeg vidste godt, at jeg ikke skulle bruge det til strømper, men jeg skulle bruge det til noget andet. Og nu skal jeg lige se, jeg har fået viklet mig godt grundigt ind her. Det jeg havde tænkt mig med den, det var, at jeg ville strikke en kjole. Fordi at der var faktisk en opskrift med på Voco Tea Dress opskrift, hvor at man kunne strikke en kjole. Med et stribeforløb, som er lidt anderledes end det stribeforløb, som egentlig er i den opskrift, som er udkommet for ikke så lang tid siden. I den opskrift, som Marie er udkommet med efter jul, altså jeg tror faktisk det her i løbet af foråret, jeg kan ikke helt huske, hvornår den udkom, der er det så med nogle, altså 3 striber af tynde striber af den samme farve, og så en bundfarve, der er meget mere dominerende, og så 3 striber og 3 striber, og så dernede i den længde, man gerne vil have. Og der vil man til den variant, der vil man kunne bruge sådan et af de der små fade set med 5 minifed af 20 gram i, og så en eller anden bundfarve. Men det var jo ligesom ikke det, der var lagt op til med en julekalender, fordi der har jeg jo 4, nej det har jeg jo ikke, jeg har ikke 24. Det var dag 1, og så er der 23 minifed. Så hun havde lavet en vejledning i opskriften til, hvordan man kunne bruge de der minifed. Men der var ikke noget billede med i opskriften, fordi at hun
ja, der var hun ikke nået til, og det er jo helt fair. Men den er med ind til den, hun nu har lavet, hvor det er sådan en rund hals med en lille picot kant i halsen, og så går den sådan forholdsvis lige ned. Jeg tror, der må være nogle udtætninger, men jeg synes ikke lige, det var det, jeg havde lyst til, og derfor så har jeg har ikke kunne finde en kjole, som jeg lige synes, jeg havde lyst til, og derfor så havde jeg sådan set udtænkt mig øh, noget andet. Og det jeg godt kunne tænke mig, det var at strikke en kjole, som var ret kropsnær ind til under brystet. Altså sådan faktisk med et negative ease på det strik, der var til under brystet. Og så ville jeg lave det som sådan lidt empire-stil, hvor at der så øh, blev taget en hel masse masker ud på den første omgang, kan man sige. Og så vil den jo ligesom få sådan ret mange masker på resten af kjolen, og måske nogle flere udtagninger undervejs på vej ned. Og det jeg gerne ville have, det var, at det øverste var ens farve, og så kom striberne under brystet. Og jeg vidste jo godt, at det kunne jeg ikke med 50 gram. Altså det ville simpelthen være for lidt. Så jeg spurgte Marie, om hun havde nogle ekstra af den her 1. december farve, og hun havde et nøgle i overskud af den her 1. december farve, som jeg fik lov at købe. Det har jeg købt for lang tid siden, det tror jeg også, jeg har fortalt om. Øh, jeg tror allerede, at den, jeg hentede den mellem jul og nytår eller sådan noget. Men det er i hvert fald lang tid siden, jeg har hentet den. Så jeg havde 2 af de her små 50 grams fed. Og var også rigtig meget i tvivl. Jeg tænkte, jeg tror simpelthen ikke, jeg kommer i mål med at få det design, jeg godt kunne tænke mig med 100 gram garn. Det er jo fingering weight, og jeg har let efter opskrifter, hvor jeg ligesom kunne strikke med de der 6-28 masker i strikkefasthed, for at få det til at passe med garn. Og jeg valgte faktisk at gå med denne her, og det var også en Lene Holme Samsø, som hedder Fabienne. Igen, I skal ikke tage af striberne, det er mine briller. Og så har jeg så bare slået op i en størrelse medium i stedet for en størrelse extra large, for at ramme en omkreds, som ligesom gav mig et negativ ease. Nu viser jeg lige, hvor jeg er henne, hvis jeg lige kan finde hoved og hale i det. 2 sekunder. Ja, selvfølgelig, altså, den har jeg ikke fået sat over på en anden pind, fordi, ja, det har jeg bare ikke lige gjort. Jeg er skuldersømmen går der, eller skuldersømmen går her, og så ærmekuplen er ligesom i gang der. Ej, her kan man se, hvordan garnet, det her det er ryggen. Prøv at se, hvor flot det er. Er det ikke flot? Det er jo ikke bare solid brun, vel? Der er stadigvæk et håndfarvespil i. Nå, men mega flot garn. Mega lækkert at mærke på. Men jeg har brugt over 50 gram her. Og det er jo åbningen på halsen. Så I kan godt se, der er lang vej ned til under mit bryst. Så jeg kunne ligesom fornemme, at jeg har ikke garn nok til at strikke videre med det, jeg har i tankerne. Fordi at jeg skal jo også have noget garn til ærmerne, og jeg ved ikke rigtig helt, hvordan jeg lige løser det. Men det jeg nu så har gjort og har tænkt, det er nemlig, at jeg i januar, måske februar, jeg kan ikke huske, hvornår jeg var til et sådan noget banko-spil hygge hos Wool Collective. Og så købte jeg en farve, der hedder Deep Purple. Mega flot farve. Som også er i det samme garn, altså det der Merino 400, økologisk merino, som ikke er superwash behandlet, og som faktisk
Hvis ikke det er den samme, så er det i hvert fald, nej, det er måske ikke helt den samme, men det er i hvert fald meget tæt på nummer 24, altså den sidste farve i julekalenderen. De her to er virkelig tæt på hinanden. Den her måske en lille smule mørkere, eller så er det fordi den her er vundet, eller hvad hedder det, vundet op til en cake. Men i hvert fald så havde jeg et par af de her fedmænd til bankospil, fordi at jeg ville finde noget garn, som jeg kunne bruge, for min tanke er, at jeg imellem striberne ville strikke med den her. Sådan så der kom en stribe med minifed, og så den her stribe, som ligesom gik igen hele vejen ned på kjolen. Nu har Marie fået et nyt garn, som hedder Silky Lace, som er 80% merino, og igen non-superwash merino garn, altså ikke superwash behandlet, og så 20% silke. Og så er det sådan en super lace, eller hvad det hedder, 1200 meter på 100 gram. Og den har hun farvet op i den her farve også. Og derfor så har jeg købt 2 nøgler, eller 2 fede af dem, og det er det garn, jeg venter på. Eller, jeg venter ikke på det længere, for det ligger nede i pakkeshoppen, så jeg skal bare have det hentet. Det er kommet. Min tanke er så nu, at jeg skal strikke stadigvæk samme vision. En tæt siddende for oven, empire-stil, og så en masse masker ud, men jeg skal strikke det med en anden strikkefasthed end 28, som der er her. Jeg håber, at jeg med den der Silky Lace 1200, som er Maries nye garn, et af de nye garner, eller jeg ved ikke, hvor andre nye, men det er i hvert fald nyt, sat sammen med den her Marine 400, kan opnå en strikkefasthed på måske 22 masker på pind 4, 4,5 eller sådan noget. Fordi hvis jeg kan det, så kan jeg jo nå væsentligt længere med den her farve, holde sammen med den lille. Jeg tænker, det godt kan gå. Jeg tror faktisk, at de to farver holdt sammen vil blive rigtig fint. Og så tror jeg, at den der Silky Lace, den skal jo så gå igennem hele kjolen og holde sammen med selvfølgelig striberne i den her farve, men jo også holde sammen med alle minifedene. Så alle minifed og det brune garn og det lille garn, de får en følgetråd i form af den der Silky Lace 1200 fra Wool Collective i farven Deep Purple, som er den her farve. Hvad tænker I om det? Det er altid det der med, når man sådan kaster sig ud i sådan et, eller jeg ved ikke, om det altid er sådan. Det er faktisk første gang, at jeg nogensinde kaster mig ud i sådan et projekt, hvor jeg ikke bare har en opskrift, en strikkefasthed, og så kører jeg bare derudad. Her laver jeg jo, altså, jeg har jo ikke set den her kjole nogen steder. Jeg ved ikke, hvordan den kommer til at se ud. Jeg ved ikke, om den bliver flot. Jeg ved ikke, om den kommer til at klæde mig. Jeg ved ikke, om den vision, jeg har oppe i mit hoved, stemmer overens med den virkelighed, det ender med. Men jeg skal prøve det af, fordi at jeg synes, at jeg tror, at det kunne blive mega flot. Og det jeg så har tænkt mig, fordi så kan jeg jo ikke bruge den her Fabienne opskrift, ikke til det her projekt. Jeg vil rigtig gerne bruge den, for jeg synes, den er mega fin. Men det jeg så har tænkt mig i stedet for, det er at bruge, altså nu, når jeg har hentet garnet, så skal jeg lave en lille strikkeprøve. Og hvis jeg kan ramme 22 masker, hvilket jeg håber, jeg kan, så tænker jeg at bruge Lene Holme Samsøs Plain Yoke T22. Og så igen strikke den i en mindre størrelse, så jeg får et negative east, så den kommer til at sidde helt tæt. Og så er der forhåbentlig garn nok. Det mest
ideelle vil være, hvis jeg nu bare strikke. Jeg tænker, jeg skal have ærmer måske herned til lige over en eller sådan noget. Og det mest ideelle ville være, hvis jeg havde garn nok til at strikke ærmerne i den der brune lille farve. Ens farve. Men det tror jeg ikke, jeg har. Så jeg skal finde på, hvad jeg gør med de der ærmer. Det vil tiden vise, hvad jeg gør. Men jeg tror i hvert fald, at jeg har nu, når jeg gør det på den måde, og med en strikkefasthed på 22 i stedet for 28, at så kan jeg godt nå ned under brystet med det garn der. Og så skal jeg jo selvfølgelig travle alt det her op. Det er alligevel mange masker, når det er pind 3,5 eller hvad det nu er, jeg har strikket på. Ja, jeg tror det er pind 3,5. Det kan jeg ikke se. Størrelsen er slidt af. Måske er det virkelig kun pind 3. Har du skrevet det? Nej, det er pind 3. Og det er faktisk pind 3, 325. 325 strikker jeg på. Med en strikkefasthed på 28 masker. Det er alligevel også en chat masker. Men sådan er det. Jeg træner det op, og så prøver jeg igen, når jeg lige har hentet det der garn. Hvis nu jeg når at hente garnet, inden jeg er færdig med at redigere videoen, så skal jeg nok lige sætte et billede, eller måske har jeg allerede gjort det, et billede ind af det der Silky Lace 1200 fra Wool Collective. Kunne der nu sidde nogen af jer, der kigger med, som faktisk også har haft Wool Collectives julekalender i Merino 400 udgave, og som ikke har brugt 1. december farven, det der 50 grams sød, så kunne jeg da godt være interesseret i at købe det, for så er jeg i hvert fald helt sikker på, at jeg har garn. Det ville være fedt. Så hvis nu du har sådan et fed 50 grams fed i den der brune 1. december farve af Wool Collectives julekalender fra 2025, så må du gerne skrive til mig. Altså, jeg håber virkelig, at den her stol, den knirker så meget, så den irriterer. Jeg hører det ikke, men nu hørte jeg det lige alligevel. Men ja. Nå, det var kjole. Kuldsejlet lige for nu, men forhåbentlig er jeg i gang med det igen med i en ny version næste gang vi ses. Jeg tror ikke, jeg har mere. Jeg har ikke fundet nogen fremtidige garn-events eller noget frem til jer den her gang. Det er jo også lige om lidt sommerferie. Og selvom at jeg jo ved, at der er noget her i juni, jeg ved ikke, om der er noget her på Sjælland i juni, men jeg ved jo, at der er næste weekend blandt andet er Strik i Danmarks Hjerte. Og til jer, der skal afsted til det, så håber jeg, I får en fantastisk dag, og får købt noget lækker garn, og hygget jer, og strikket, og får hils på hinanden, og ja. Men jeg skal ikke med. Jeg kommer godt nok til at køre lige forbi, fordi at jeg formentlig skal over til Josefine i Aarhus. Fordi hun skal hjælpe til et skab, der skal hentes ude i IKEA, og som skal samles. Så Paul og jeg kører nok en tur til Aarhus den næste weekend. Og jeg tænker, at vi kører lørdag der, den dag, hvor der er Strik i Danmarks Hjerte. Men jeg tænker ikke, at vi bruger tid på at stoppe op og gå derind. Vi må nok hellere få kørt videre til Aarhus og få købt det her skab og få det samlet. Ja, så det var det for nu. Jeg tror, jeg plejer at være virkelig, virkelig dårlig til at sige noget med, at jeg selvfølgelig bliver mega glad, når I liker, og når I kommenterer, og når I abonnerer. Så det må I selvfølgelig rigtig gerne gøre, så bliver jeg glad. Og I må selvfølgelig også rigtig gerne følge mig inde på Instagram, hvor jeg hedder café_garn. Og jeg er ikke, altså jeg er på ingen måde sådan en, der spammer. Faktisk kan der jo gå ugevis, nogle gange månedsvis imellem, at jeg får lagt et opslag op, eller en story, eller sådan. Så
Så jeg er ikke så god til det der med at få lagt noget op. Altså for eksempel de her nye færdige projekter, jeg har, dem har jeg jo ikke engang fået taget billeder af endnu, eller fået lagt op på min Instagram. Det skal jeg nok se, om ikke jeg kan få gjort. Men det der med at tage billeder er faktisk ikke lige mine spidskompetencer, og derfor så synes jeg nogle gange, at det er lidt kedeligt. Altså, det billede, jeg får taget, er lidt kedeligt. Nej, jeg synes nogle gange, at de billeder, jeg får taget, ikke er så spændende, og derfor så tror jeg mister lidt gejsten på at få lagt noget på Instagram. Men det kan man jo øve sig på, og jeg har jo en svigerdatter, som er mega god til det, så måske kan hun give mig et lille kursus. Ja, nogle gange så spørger jeg hende, især hvis det er noget, jeg har strikket til Conrad, eller sådan, så spørger jeg hende, om hun ikke vil tage nogle billeder, og så bruger jeg nogle gange nogle af hendes billeder. Men ja, for eksempel tror jeg ikke engang, at jeg har fået den seneste Holger cardigan, som jeg har strikket til Conrad, som han har fået for, det ved jeg ikke, et par måneder siden eller sådan noget. Der har jeg spurgt min svigerdatter, om hun ville tage nogle billeder, og det, jeg tror, at det der børnefamilieliv, det fylder jo rigtig meget, så helt forståeligt. Hun har været i gang med en uddannelse, og hun er gravid og alle mulige ting, så jeg har fuld forståelse for, at der ikke har været overskud til at tage en masse billeder. Jeg kan også se, at hendes egen Instagram-profil, der er der også væsentligt færre opslag og stories, end hun tidligere har haft. Så jeg tænker bare, at der er prioriteret noget andet, og det er selvfølgelig helt i orden. Så jeg tror heller ikke, jeg har fået lagt billeder op af den på min Instagram. Så der er basis for at få lagt nogle nye opslag op her. Men det jeg kom fra, det var, at jeg bliver mega glad, hvis I følger mig. Jeg bliver også mega glad, hvis I sender eller lægger en besked hernede under på min YouTube-video. Og ja. Så tak fordi du så med den her meget, meget lange video, som lige nu er 1 time og 26 minutter. Og der har været et par nys og noget undervejs, som jeg selvfølgelig forsøger at klippe ud, men den bliver helt sikkert en lang video. Men tak igen, fordi at du så med, og jeg håber, at du har lyst til at se med igen næste gang, jeg optager. Ha' det godt, og strik løs og hæk løst ud til vi ses igen. Hej med dig.